Hvad så folkens, og nu kommer en længe ventet fit battle. Og jo, længe ventet fit battle. Så ja, 5 venner igen. Deres Instagram kom op. Og den her, den bliver lidt en special edition, hvis man kan sige sådan, for at prøve noget nyt, så det bliver sjovt at lave. Og ja, hver person skifter jeg rum og filme i. Så lad os bare se, hvordan det går. Så ja, lad os bare starte. Jeg gider ikke snakke, man. Åh, nej, okay, godt. På plads nummer 5. 1, 2, 3, 4, 5. Fest. Så har vi Bertram underscore Nielsen med sæt. Lige husk det, forstår du. Ja, det er en meget chill out for den. Nogle Nike SB-sko. Så bare noget fedt tøj, som matcher all black. Og så en sindssyg briller, så ja, det er meget fedt, så ikke så meget at sige om det. Og her er mine korte oplysninger. Skud ud til Jonathan og Frøsef for at skrive sådan en kærlig besked, mens jeg filmer. Så yes. Velkommen til Alexanders video, og det kamera, det står ikke ud. Sådan der, sådan der. Så starter vi. Velkommen tilbage. Og fedt nummer 4, så 4 som det bedste, det er Noah Christensen med 2 ender til sidst. Han har en FOG hoodie på, Acne t-shirt, Asos bomber, ikke noget mærket bukser, og så Gucci sneaks. Sko, Gucci sneaks, Gucci sneaks, så der var den. Og jo, så har han også en Louis Vuitton pose i hånden, og billedet det matcher meget med sådan bagud, det går ind over byen, og du kan se de der bygninger som orange, og det er bare... Og det har jeg gjort mange af mine videoer, så jeg laver noget nyt. Lad os lave noget nyt. Lad os komme en ny idé. Det er meget... Sprængt. Ja, det er meget sprængt. Og jeg skal få den fucking bog, man. Fuck bøger. Fuck skole. Too cool for skole. Ja, det var plads nummer 4, og det var det. Jeg magte ikke mere. På plads nummer 3, så har vi Young Voss med sæt til sidst. Han har en Gotcha team på, så har han en puffer jacket, så har han Dickies og Gucci Flames. Og billedet det er sat rigtig godt sammen, synes jeg selv. Så derfor kommer jeg på plads nummer 3, og det er et sivet billede, aka Sins. Så ja, derfor kommer jeg på plads nummer 3, og det var super fedt, jeg var super glad i dag. Hvor du kan bare... Det kan jeg jo ikke mærke. Kan man ikke se mig? Nej, tænker jeg nok. På klart anden plads, så har vi Rasmus George Rishøj, a.k.a. The OG Storm.1. Som ja, hans outfit, det er en off-white jakke, en Supreme Bow, Turtle Doves, og ja, bare nogle normale bukser. Og det her outfit, tøjet, det er bare sindssygt. Og ja, det er sådan redigeret godt, så derfor kan jeg godt lide, derfor kom jeg på en anden plads. Om ja, skud ud til Rasmus, han er legende. Og ja, han ruller ned. Okay, nej, okay, slap af. Slap af. Slap af. Så derfor kommer vi ind på en anden plads, og vi skal videre. Okay, I er nødt til at abonnere for det der. Det der, det er sindssygt. Sind. Og den sidste filmer vi ved skraldespanden, fordi jeg er en skrald YouTuber. Sådan. På første plads, så har vi en... Skal lige op, fordi jeg er lav. Nu skal jeg lige tage min mobil, fordi jeg lige mistede den. Men hans outfit kan jeg lige så godt sige, det er Gucci Mane T. To skulle man lige finde det, forstår du? Okay, hans Instagram, det er Fuck Gustav. Kan jeg sige navn. Og hans hue, det er Gosha, hans tee, det er Gucci Mane, bukser, H&M og sko, CDG. Og det er sindssygt fedt, det her, det hvide outfit ude i sneen, og det ser virkelig godt ud. Så derfor, jeg tror også godt, I kan følge mig med, det kommer på en klart... Klart første plads. ja, klart første plads, så jeg håber, I kunne lide den her video. Holy fucking shit.
Shit. Mor, er det lovligt at dræbe duer i Danmark? Okay, selvfølgelig der var der hun der lige gødt af mig, så jeg tror lige er lidt stille. Ja. Men tak fordi I så med alle sammen, og det er fedt, I kan lide kanalen. Det er super fedt. Og abonner, vis jeres kanal til jeres venner. Og bare i dag har jeg fået sådan 20-30 beskeder på Facebook med folk, der kunne lide min kanal og synes, den var super fed. Så det gør mig super glad. Nu er jeg på vej for at skyde en due, hvis det var lovligt, men jeg ikke svarede endnu, og jeg tror, hun er lidt sur på mig. Fuck, det er koldt. Men jeg er nødt til at runde af, for jeg fryser fucking meget. Men tak fordi I så med. Det var fedt at lave videoen, og tillykke til vinderne. Send jeres outfits til mig på min Facebook, Alexander Stanenkær. Og jeg runder af. Ses.